Jeg hedder Lene. Jeg bor i Varde og er veterinærsygeplejerske. Jeg er altid meget nysgerrig på ny viden og lære noget nyt. Jeg er dybt passioneret omkring ernæring, både til dyr og mennesker. Og så går jeg op i, når noget giver rigtig god mening. Jeg har selv hest, og jeg har virkelig været ude og lede efter, hvordan finder jeg ud af, hvordan min hest får den bedste ernæring. Jeg synes, det er en jungle. Der er tusindvis af kosttilskud, der er mange forskellige fodertyper, og hvordan ved jeg egentlig, om hun får lige præcis det, hun har brug for. Så i den søgning efter svar, der finder jeg cellertest. Og jeg kan lynhurtigt se, at denne her hårcelletest, som de arbejder med, den skal jeg have lavet på min hest, så jeg kan få et svar på, hvordan hun har det, om hun får det, hun har brug for. Jeg er så glad for, at jeg mødte cellertest, for det har gjort en stor forskel for min egen hest, og jeg synes, det giver så god mening at være ude i landet og hjælpe andre med deres heste også. Så virksomheden er stiftet af Jette Nellemose og Sofie Tolborg, så det er mor og datter, så de driver den i fællesskab. En hårcelletest er en præcis målemetode. Vi skal bruge noget levende væv, som vi skal teste. Og det er så smart, at vi bare kan tage et par hårstrå, hvor vi får roden med ud, og der har vi de levende celler. Og selve prøven, den bliver analyseret i en helt speciel scanner, og så giver den et indblik i, hvordan hestens helbreds- og ernæringsstatus er, og har været igennem de sidste 3-4 måneder. En hurtig og præcis målemetode, som giver dig en virkelig god rapport på, hvordan din hest ser ud indeni lige nu her. De samarbejder med dyrlæge Therese Schumann. Hun bruger selv hårcelletesten i hendes praksis, både på hunde og på heste, og med stor succes. Der testes for mange ting, og det her, det er det, jeg godt kan lide ved det. Det er, at du får så mange svar bare på én prøve. Er der noget i miljøet, som påvirker din hest? Er der et pres på immunforsvaret? Er der nogle elektroniske påvirkninger, som har en indvirkning på hestens helbred? Og er der noget foder, nogle foderenheder, som du bør undgå i en periode? Så sidder du måske og tænker, jamen hvilke heste vil sådan en test være gavnlig for? Og der er jeg nødt til at sige, at det er alle. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken hest det er. Jeg vil godt lige vise jer et par eksempler på, hvor store resultater der kan komme på kort tid. Det nederste billede, det er det første billede. Hvis du kigger på benet, så kan du se, at den er enormt langpelset. Denne her hest har simpelthen svært ved at smide sin pels. Så den bliver ved med at gå rundt med sin vinterpels. Den bliver testet. Der bliver rettet ind på ernæringen, suppleret med de ting, hesten mangler, og så ser I nu billedet for oven. 2 måneder efter står den fuldstændig blank. Den er blevet meget bedre præsterende, selvfølgelig, når den ikke har det lige så varmt længere. Her kommer vi til en springhest. Den var så høj, at Jette hun måtte på en lille stige for at komme op og tage hårtesten, fordi den tager vi om i nakken, bag ørerne. Der er et rigtig godt blodgennemstrømning lige til det område, så derfor ved vi, at de celler, der er der, de er blevet præsenteret for alle næringsstoffer, der er i hesten. Ham her, han havde svært ved at holde huld. Han var faktisk for tynd. Han præsterede ikke, som han skulle. Han havde svært ved også at slappe af, lå sjældent ned i sin boks og sov. Tester i april og retester igen i august, og har rettet op på de ting, han mangler i mellemtiden. Nu er han godt gående. Han præsterer optimalt. Faktisk så er han på den korte tid, springer han over 10 cm højere end det han plejer. Og han er også begyndt at sove i sin boks, så han er også meget mere udhvilet. Mange henvender sig, fordi at de har nogle ting,
de gerne vil have forbedret. De har måske noget, de ikke lige kan sætte fingeren på, men der er et eller andet med hesten, som ikke helt fungerer. Vi har også en del, som bare rent forebyggelsesmæssigt ønsker at vide, om hesten får det, den har brug for, om den står med nogle forskellige mangler. Så bare sikkerheden og trygheden i, at du ved, at det du giver, det er lige præcis det rigtige. Og prøv at se her, hvad du får et indblik i. Testen giver et indblik i 17 forskellige systemer. Eller det vil sige, der er 17 forskellige systemer, som bliver testet på, og du får svar på, hvilke 4 af de her, der er mest belastet, der hvor din hest har størst behov for støtte. Rapporten giver en mulig løsning på en foderplan. Du får en liste over de næringsstoffer, som hesten mangler. Du får en liste over, hvilke råvarer findes de her næringsstoffer i, så du let kan lave en plan for, hvad den her hest skal have af tilskud de næste 3-4 måneder. Som testkonsulent får du også muligheden for at sælge de her kosttilskud, så der er lavet nogle gode forhandlerpriser til dig, så du selv kan købe kosttilskud hjem og sælge videre til dine kunder. Jeg får tit spørgsmålet her med, jamen, hvad er egentlig forskellen på en blodprøve og en hårcelletest? Blodprøven tager dyrlægen jo, og er et diagnostisk værktøj, så det er en test, der bliver lavet for at finde ud af, om hesten fejler noget. Er den syg? Fungerer dens organer, som de skal? Så hvad er det for ting, en blodprøve tester på? Jamen, der er forskellige enzymer og nedbrydningsprodukter i blodet, som man kan måle på. Og de her enzymer og nedbrydningsprodukter, de fortæller noget omkring de forskellige organer, alt efter hvor stor en mængde der er af dem i blodet, og hvad for nogen det er. Du kan også kigge på, om der er en infektion. Så det du bruger en blodprøve til, det er for at finde ud af, om hesten fejler noget, og hvad er det for ting, der suser rundt i blodet lige på det her tidspunkt, hvor man tager den her blodprøve. Laver man en hårcelletest, så er det mere et optimeringsværktøj. Her får vi at vide, hvordan selve cellen fungerer. Har hver celle det, den skal bruge for at gøre det arbejde, den skal? Er miljøet i cellen korrekt? Er stofskiftet korrekt? Og hvad er det for nogle epigenetiske aflæsninger, der kommer? Altså, hvordan påvirker den kost og den livsstil, som hesten har? Hvordan påvirker det hestens genetiske udtryk og helbredsmæssige udtryk? Så det er en forskel på, hvad er der i blodet, og er noget sygt, er noget unormalt, kontra en hårcelletest. Hvordan kan jeg optimere? Hvad er der af mangler på næringsstoffer, og hvordan får jeg det epigenetiske udtryk til at være mest optimalt og mest sundhedsmæssigt korrekt? Jeg er meget, meget glad for, at jeg fandt celletest, og at jeg fik en snak med Jette Nelmose, fordi at testen gjorde en forskel for min hest. Og testen har gjort en forskel for alle de heste, jeg har været ude og teste efterfølgende. Og så tror celletest på, at de her år, der kommer, at mange, mange flere vil gå den her vej. Størstedelen af hestene i Danmark vil få en hårcelletest 2 gange årligt, så vi hele tiden er med på deres ernæringsstatus, og de aldrig står i en situation, hvor de mangler noget. Og vi skal faktisk bruge mange flere testkonsulenter i Danmark. Vi er alt for få til at kunne håndtere alle de heste, der står rundt omkring. Der er noget grundkursus, der er noget overbygning til hest. Du køber der en scanner og det software, der skal til,
og så får du 8 rapporter med dine scanner ved levering. Så alt i alt er din økonomi 49.500, det er uden moms, og det er så for det hele, så det er alle kurser, alle moduler, din egen scanner, så du er klar til at køre ud og teste med det samme. Næste kursus er til oktober, det er den 6. oktober, og det er hos dyrlæge Therese Schumann, og de efterfølgende moduler, der er, det er online. Du vil blive undervist af dyrlæge Therese Schumann, af Lene Hansson, kostvejleder. Så er der Sofie Tolgaard, som både er kost- og sundhedscoach, og Jette Nellemose, som er kostvejleder og motionscoach. Og det er så Jette og Sofie, der ejer Cellatest. Og du kan klikke ind på Cellatest hjemmeside under kursus og se mere omkring kursusforløbet. Vi er glade for, at du har kigget med. Det er dejligt, at du har vist interesse. Og hvis du vil meldes til kurset, så skriver du til Jette på info@cellatest.com. Hvis du har brug for mere information, så skriver du også til info@cellatest.com. Og har du brug for at have en snak om økonomien og de løsninger, der er inden for det, så skriver du også til info@cellatest.com. Tak fordi, at du kiggede med. Jeg håber, det har været berigende, og jeg håber, at du også vil ud og teste en masse heste. Bygge dig en forretning og en indtægt på at hjælpe hesteejere med deres udfordringer med hestene. Så er der i hvert fald en god mulighed her. Det er sjovt, det er interessant, og det giver super meget mening. Og der er jo også en indtægt i det, så du kan tjene noget på det. Tak for nu, og jeg håber at se dig i gruppen, i fællesskabet, som en certificeret testkonsulent.